Da jeg kom til HTX i 2004, var noget af det, jeg virkelig lagde mærke til, det var vores teknologifag og vores teknikfag. Det, at eleverne lavede noget med deres hænder, løste problemstillinger sådan af samfundsmæssig karakter, det var for mit vedkommende, som kom fra en helt anden verden, en øjenåbner. Også fordi, at niveauet var så højt, og det var virkelig nogle unge mennesker, der var dedikeret til det. Lad mig prøve at give et eksempel. Noget af det første, jeg så, det var, at der var nogen, der gik ind og løste problemstillingen med spøgelsesbilister. De byggede simpelthen en rampe, hvor de hejtænder, man ser i dag, det kommer op og bremser bilisten. Men det var altså i 2004, at jeg så det forslag. Og der må man sige, at der var de allerede langt fremme. Og det der er unikt ved HTX, det er, at man ikke nok med, at man tænker det, man laver det også i small scale. Det vil sige, at de lavede en rampe og sørgede for, at tingene virkede med infrarød, så når man kørte over, så kom tænderne op og bremsede. Så det var noget af en øjenåbner for mig. Jeg synes faktisk, det var ret epokegørende. Derudover så er der jo andre elementer i HTX, hvor de arbejder med. For eksempel den selvlukkende ballon, kan man sige. En børnefødselsdag, hvor forældrene skal pakke og puste rigtig mange balloner op. Det er jo noget, der tager tid, og det er noget, der er bøvl, der binder knuder på. Derfor så var der nogle HTX-elever, der fandt på, hvad med at udvikle en ballon, der kan holde luften. Og ikke nok med det, at de tænkte det. De lavede også prototyperne, og de kan holde luften op til flere dage. Så på den måde der kan man sige, at HTX-eleverne tager fat i en kendt problemstilling og forsøger at løse den. Og de tænker med moderne dansk ud af boksen, når de arbejder med teknologifag. Det synes jeg er noget af det unikke ved HTX, det er, at vi arbejder meget med opfindelser på kendte problemstillinger, kigger på nye veje, om det er inden for miljø, om det er inden for kommunikation, om det er inden for teknik. Det er for så vidt ligegyldigt, fordi i alle sammenhæng, der bruger vi den viden, vi henter ind fra fagene, og prøver at sætte det sammen på nye måder. Og det hvis jeg sådan kort skal sige, hvad HTX er i forhold til de andre gymnasier, det er, at vi arbejder med problemløsningsstrategier og opfindelser. Vi er kreative i rigtig mange sammenhænge. Og det vil du kunne se mere om inde på vores hjemmeside. Der vil vores teknikfag og teknologiprojekter komme her i de kommende måneder.